Ved du hvad, de får mine penge. Nej, Nick. Jo, jeg finder nogle nye 34. Ved du hvad, jeg kan sige eller nej? Nu er det for sent. Sådan der, du. Jeg er færdig. Endelig. Jeg har ventet på det øjeblik. Ui, det har jeg ikke. Nej, nu sejler for langt. Kraft. Ej, med løgn, nu har han skiftet plads igen. Kig. Nej. Det er jo... Det er dig, der er den der. Dag. Failure, mand. Han har ikke rykket sig en skid, det. Tilbage igen. Hvor er det sjovt, det her. Ej, kæft, hvor er det fedt. Fuldkommen som en lille type tuber. Maverick. Og bumser, det går ondt. Ja, og så er vi nemt ikke har dem. Du har en stor en bag øret, så hold din kæft. Hvad snakker du om? Nej. Den er lige der. Der var den. Det er ikke en bums. Nå, det er en måde. Det er mygestik. Du skal også en bums. En mygestik er en bums. Ja. Jo. Nej. Nej. Jo. Da. What the f... Jeg kan sejle ind i en spansk by. Giver det mening? Jeg sejler... Nej, men Nick, det er de øer, du ikke har slået i, er angrebet. Dem kan du godt sejle ind i. En fucking underlig grund. Jeg tror, det er mig, de har taget hash alle sammen. Ja, det tror jeg da også. Jeg kunne bare sejle ind i den. Spændende, hvor lugter. Det er forkert, det her. Hvorfor snakker du med ham? Det er fordi, jeg synes, han ligger som en flink fyr. Du kan også handle dig. Ja. For lidt tid siden, der satte de en dosør på mig på omkring 30.000 guld eller sådan et eller andet. Og nu er vi bare perlevenner. Det synes jeg er lidt sjovt. Maverick. Hey, du der, hvad var det nu? Troede du, du var på siden på det? Vidste du, at jeg var den eneste, der går ud? Du går ud af røven, træ. Du går ud af røven? Ja. Hvor tager lidt? Du er syg i dag. Det er jo højt. Ved du hvad? Og du bruger for lidt til det. True. False. Nej, true. False! Åh, er det ham der? Er det ham der? Ja. Er det ham? Shit, no. Nej, det er rigtigt. Det er ham. Er det ham der? Er det mor? Ja, tror jeg. Måske. Du skal ikke skyde ham. Du skal ikke skyde ham. Det du skal... Det er din kæreste, der står med spil. Du har brugt maskinen. Det er ikke engang ham. Nej! Det er den mest kendte pirat. Du kan tjene endnu flere penge. Det er ikke engang den rigtige. Bingo! Yeah! We hit the motto! Det tæller stadig.
Nu er jeg lige sejlet på kæves væk. Du kan godt have klaret mig uden de penge. 90.000, mand! Det bliver ud, mand. Jeg bliver ret ud. Fuck det der lort, mand. Shit. Det er mange flere end jeg til. Hold da kæft. Det er mange penge. Du er den bedste pirat. Ja, men jeg er ikke den dårligste. Det er den bedste dårligste pirat. Jamen, altså du ligger på top 1 listen på grund af mig. Jeg fik også på top 2 listen, nu slår du lige ham der ihjel. Hvordan kan I have så meget guld i de skår, mand? Fuck det er det. Jeg gør ikke mere. Du har lige taget over 50. Behold skibet. Behold skibet. Behold skibet. Hvor meget? Okay. Ja, så. Hold da fuck, mand. Hvor mange penge har du? Shit, lort. Jeg er 50%. Man. Hold da kæft, mand. Han har flyttet sig. Igen. Han flytter som et barn. Hold kæft, mand. Du har lige... Hvor er det mange penge, mand. Ved du hvad jeg er egentlig som nu? Så er jeg sikkert... Nummer 1. Hvor er der mange penge, mand. Kæft. For jeg er rigere end dig, ikke? Ja, det kan vi godt blive enige om. Hey. Maverick. No shit.